Så er vi kommet til Junggård Sjøb, cirka 20 km uden for Elmhult. Rigtig hyggelig ødegård her på en 2.200 kvadratmeter stor grund med hus. Og så er der en lille lade til. Ligger herligt i kultur-naturlandskab med marker og enge rundt omkring. Og skov til den anden side. Det er overvejende grænskov, men der er også lidt løv blandet ind. Der går køer rundt omkring her om sommeren. Det er bare hyggeligt. Grusvejen her kommer der i princippet ingen biler på. Der er et par nabohuse, man kan lige skimte den ene der, og der er en til den anden side også, men på meget diplomatisk afstand, så det ikke generer. Og så ligger huset cirka 200 meter fra vej 120, som man kan høre i baggrunden. Der kommer biler på den jævnligt, og det er, kan man vel sige, akilleshælen på stedet. Der er jo det rigtig, rigtig hyggeligt. Og kan man leve med, at der er lidt trafikstøj i baggrunden ind imellem, så er der mulighed for at få rigtig meget hus og beliggenhed for pengene. Der er ca. 110 km fra Helsingborg, så der er rimelig pendlerafstand. Og der er 2 km til den meget store sø Rømningen med en rigtig god anlagt badeplads. Der er også et videofilm af den. Så kommer vi her til selve hovedhuset. Nyere, godt betontegltag. Koblede ruder. Tillægsisoleret udefra. Gode, hvide ståltagrender. Og der er ikke indrettet på første sal. Huset er ca. 80 kvadratmeter i stueplan. Og så går væggen en lille smule op på første sal, inden det skråner. Så man har rigtig god kubik på første sal, hvis man vil indrette den til et par gode værelser mere. Rigtig hyggelig lille have. Og frugttræer. Kit der, hvor grænsen til, hvor køerne kan gå. De ligger lige derovre. Man kan se dem på filmen. De hygger sig i solen. Der er en lille bålplads. Og så er der laden. Laden er cirka 60 kvadratmeter i stueplan. Med indrettet første sal. Hvad skal man sige? Der er loft. Man kunne indrette noget, hvis man synes. Der er eternittag. Rimelig okay. Du har trængt til at blive renset og malet med noget eternitfarve. Der ligger en masse reserveplader derovre. Derovre havde vi vandbrønden. Der. Gik indenfor her. I laden. Og så er der et godt brænderum. Tager dem op til loftet. Der er god plads til at lege, eller indrette gæsterum, eller hvad man nu end synes. Rigtig god plads. Så går vi ind ved siden af, hvor der er en garage. Vestekano, bil, cykler, værksted, blindeklipper, hvad man nu synes. Og så kan vi ind ved siden af, og der er et rum her med vandinstallationer, tryktank og vandpumpe. Der er rum her til udmøbler, hyggerum, og der er også vaskekælder her. Der er vaskerum. Der er god stemning her på grunden, virkelig masser af stengær. Jordkælder er der også. Den kan vi også lige smutte over og kigge på til sidst. Hyggelig veranda med udskæringer, såkaldt snikkerglæde. Snikkerglæde, ja. Den jordvold, der ligger der, det er jordkælderen, der gemmer sig dernede. Vi kommer rundt om og se.
gør vi indenfor her. Og det er, som de nu plejer at se ud. Naturstensvægge, og der er lagt beton i loftet her. Og det er altid behageligt koldt. God ølkælder. Og det ser, som man lige sætter en dør i. Så går vi indenfor.